I dag er det endnu en gang blevet tid til noget mere kongerne af Premier League her på kanalen. Og jeg har lige officielt, som I kan se, fået den nye Chelsea-trøje fra den nye sæson, vi kommer til at gå ind i med Mount bag på ryggen. Selvfølgelig, my guy. Så ja, jeg tænkte, hvilken anden bedre måde at ligesom debutere den her trøje på, end selvfølgelig i kongerne af Premier League. Så ja, vi starter altså bare, hvor vi slap sidst. Vi kan se, noget jeg faktisk synes, der var ret cool, det var det her med, Timo Werner faktisk er topscorer i ligaen. Det var sådan i virkeligheden. Men vi kan se, at vi har en kamp mod Sheffield United igen 24. december, vi skal spille. Og jeg spurgte også jer i sidste episode, sådan, hvordan I havde det med det her med at simulere kampe. Om det gjorde jeg noget. For eksempel, hvis jeg simulerede en kamp mod Spurs, som egentlig er en stor kamp. Og det lød egentlig til, at der var en stemning for. Selvfølgelig var det lidt blandet, men det lød egentlig til, at det var fint nok, at folk var sådan lidt, ved du hvad, Kraus, du gør egentlig bare, hvad du sådan selv føler for. Men selvfølgelig, der var i hvert fald en, jeg har søgt og skrev, at man selvfølgelig gerne ser de, helst gerne ser de store kampe. Så jeg tænker, at det jeg kommer til at gøre, det er, starten af hver episode, så går jeg lige ned og kigger på, hvilke kampe har vi i løbet af episoden, de 6 kampe, som det er, jeg plejer at tage per episode. Og så kan jeg ligesom prøve at finde ud af, jamen, hvilke vil jeg simulere, hvilke vil jeg spille, hvis det giver mening. Så vi kan så se, at vi har 3 kampe tilbage i december, hvor vi har Sheffield United, Spurs og Newcastle. Så hvis vi går videre til næste måned, så har vi Bristol i pokalturneringen. Er det Carabao-kampen, eller er det FA-kampen? Det er spændt på at se. Okay, og så har vi United, og vi har Burnley. Så man kan jo sige, ud af dem her, så er der i hvert fald minimum 2 kampe, der er rimelig oplagt at spille. Det er selvfølgelig mod United, og så er det mod Spurs, for det er de 2 største hold af dem, vi skal møde. Og så det er lige før, jeg tænker, at den tredje kamp, vi spiller, så bliver pokalkampen mod Bristol. Og så tænker jeg, at vi simulerer de 3 andre. Igen, vi ser på det. Det kan være, det ændrer sig, men det er planen indtil videre i hvert fald. Der var også folk, der kom og sagde, at man faktisk kunne gå ind på trup og lave forskellige holdkort. Det må nærmest være her så. Ja, okay. Det er faktisk virkelig nice. Så skal jeg nemlig ikke sidde og lave udskiftningerne manuelt hver gang. Jeg kan bare lave det reservehold og så videre. Så tak til jer, der har foreslået det selvfølgelig. Hvis de har andre gode forslag til noget, der kunne hjælpe mig lidt med serien her, så sig endelig gerne til. Men om ikke andet, så har vi altså den første kamp i episoden her mod Sheffield United, hvor vi stiller op på den her måde med Kepa på kassen, Reece James, AC, Rüdiger, Chilwell ned i forsvaret. Vi kører Kante, Zacharias, Jorginho og Ziyech på midtbanen. Lidt defensivt måske. Vi ser, hvordan det går, og så har vi Werner og Havert selvfølgelig op foran. Og som I kan se, så har jeg lige lavet en hurtig bum. Man kan lige gå ind, så har vi mit reservehold her, hvor det basically bare er nærmest samtlige reservespillere, også på bænken. Så nice, det kører. Vi har selvfølgelig igen, vi simulerer kampen mod Sheffield United her. Husk reglen, når der er gået. Hvad fanden var det, jeg sagde? Jeg mener, det var, at når der er gået, altså efter første halvleg, så må jeg springe ind i kampen. Så yes, vi ser, hvordan det går. Og 45 in-game minutter senere, så bliver der først til halvleg. Og ja, som I kan se, vi har meget boldbesiddelse. Vi havde absolut ingen chancer. Vi kunne ikke rigtig komme ind i deres felt og få nogle afslutninger afsted, så vi bliver aldrig rigtig farlige. Så igen, jeg tror, jeg simulerer videre, tager chancen, men der skal i hvert fald lige ske et eller andet, fordi det er ikke så fantastisk. Men spørgsmålet er, hvordan vi lige gør det. Fordi jeg tror det lige før, vi skal have en formationsændring. Og det er bare sådan, det har bare næsten aldrig gjort i den her serie. Så vi prøver måske med den her Kønner Zakaria Kante nede på den defensive. Så i stedet for, er det ikke lige før, man skulle prøve at få en Pulisic ud på kanten? Det er lige for det, jeg tænker, vi gør. Og Havertz kan sagtens spille på kanten også, hvis jeg nu lige bytter rundt på dem en gang. Jeg tror det, vi prøver i første omgang i hvert fald. Oj, så er der måske kasse. Ja tak, så kom målet endelig. Thank God, man. 66 minutter spillet. Jeg var lige ved at tænke, hvis vi ikke scorer her, så tror jeg sgu, jeg hopper ind i kampen. Okay, skide godt. 1-0 til os. Kai Havertz med målet. Flot opspil også, så jeg tænker, det er rimelig oplagt, nu vi lige får lavet et par udskiftninger. Og jeg tænker, det bliver en. Vi fyrer en SP ind på højre. Ja, det ved jeg måske ikke. Gør vi det? Hvad med, hvis vi nu tager en Mount ind her, og så en Tammy op her. Sådan nogle lidt mere defensivt orienterede offensive spillere, som kan være med til lige at køre den hjem her til sidst. Og således, mine damer og herrer, er der fløjtet af. Og vi vinder vores kamp 1-0 mod Sheffield United. Og vigtigst af alt, vi holder clean sheet. Let's fucking go. Og så blev det altså tid til et vaskeægte derby her på hjemmebane mod Spurs. Og vi har altså lige hurtigt stillingen hernede. Det er rigtig, rigtig tæt. Der er lige sådan nogle Wolves Spurs City. Kommer lidt bagefter længere nede, men
Liverpool, United og os, vi ligger rigtig tæt op foran, så alle point tæller her. Som sagt, kamp mod Spurs. Jeg går ind og spiller den selv, så lad os bare få sat en holdopstilling. Og den har vi altså her. Vi kører med Kepa på kassen, Aspilicueta, Rüdiger, Chilwell ned i forsvaret, og så har vi Kante, Kovacic, Jorginho og Ziyech på midtbanen. Det er nok der, jeg roterer allermindst. Også mest fordi jeg faktisk ikke rigtig har andre midtbanespillere end dem lige ud over Zakaria og ham der Nicolas selvfølgelig, så ja, og Mason Mount selvfølgelig også. Så det er sådan lidt, hvis jeg nu faktisk havde haft det, der kommer jo faktisk en transfervindue her til januar, der kan være, at jeg skal kigge på det. Det tager vi til den tid. Udover det, så har vi selvfølgelig Werner Havertz op foran. Så der er altså ikke meget andet for, end vi bare skal direkte i gang med kampen. Det er godt spil det her. Så det indlægget. Timo Werner kom først på den. Det var i hvert fald ikke meget, han manglede. Vi har den endnu. Videre til Kovacic. Så skal der bare afsluttes. Hvor er det sådan, vi ikke får med ud af den der. Sindssygt, det der Kante. Så kan vi køre et lille kontra her måske. Timo Werner i dybden. Får den der. Med venstreskøjten. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Er lige præcis spørgsmålet. Fordi det er Timo Werner, der åbenbart er den mest kyniske angriber i hele verden i FIFA. Ja. Men i hvert fald, sikke et mål. Den skal vi altså lige have at se igen. Det er perfekt farten for på den aflevering der. Og nej, hvor er det egentlig godt sparket ind. Det er jo latterligt godt sparket ind med venstreskøjten derfra. En lille hurtig 1-2 igen her. Den her gang er det Havertz, der får bolden til sidst. Og afslutningen fra Havertz. Nøj. Hvor var det tæt på. Men det er ærgerligt, det højre ben, han får den med. Jeg ved ikke, om jeg skulle prøve en anden type afslutning. Måske et lob eller sådan noget. Oh well. 1-0 til os ved pausen, og vi sidder egentlig rimelig godt på spillet, føler jeg. Og så har vi ham helt fri derude. Det er Aspilicueta. Ikke lige den hurtigste. Får den alligevel smækket ind over, og den lander lige for fødderne her. Det var jeg slet ikke forberedt på, det der. Vi har det nu. Kovacic! Nej, jeg var slet ikke forberedt på at skulle skyde der med Havertz. Jeg havde nærmest haft lagt controlleren ned. Og my days, hvor er det synd, vi ikke får med ud af den der. Nå, men så kan vi i hvert fald lige få lavet en udskiftning også nu her. Jeg tænker egentlig bare, at vi laver alle tre, vi har tilgængelige. Hvis vi fyrer Mount ind, der har vi ellers Emerson og en Pulisic. Ja. Yeah. Fint spil her. Der var lige en lille hurtig aflevering. Lægger den ind til Mason Mount igen, og så skal det være 2-0. Og det bliver det også. Selvfølgelig manden ham selv. Manden bag på min trøje. Årets spiller i Chelsea i virkeligheden for sidste sæson. Min damer og herrer, Mason Mount afgør altså derbyet med den scoring. Og således bliver der altså fløjtet af her. 2-0 vinder vi mod Spurs i derbyet. 3 point ind på kontoen. Fuldstændig dominerende præstation. Altså sådan bogstaveligt talt, Spurs havde ingen chancer. Så ja, yeah, let's go. Og med det, så er det altså blevet tid til årets sidste kamp. 30. december er det, og vi skal altså møde Newcastle. En kamp, som vi selvfølgelig igen simulerer. Vores holdopstilling, den har vi her med Kepa på kassen. Reece James får lov til at komme ud på højre bakken og spille igen. Vi har Thiago Silva Rüdiger inde på midten, og så har vi Chilwell ud på venstre bakken. Så har vi faktisk lavet lidt udskiftninger her på midtbanen, fordi Kante, Jorginho, Ziyech starter selvfølgelig alle sammen, men Kovacic var faktisk rimelig træt. Så jeg vælger at prøve at give Mount chancen for start. Han scorede også et mål før, kan man sige, så han i det mindste fortjente det. Prøv at spille ham på en central midt. Se, hvordan det kommer til at gå med ham der i hvert fald. Det er jeg lidt spændt på. Og så har vi selvfølgelig, som altid, Werner og Havertz op foran. Ui, det er en god mulighed. Det her ligner det. Kai Havertz, mine damer og herrer. Manden er bare det største bæst, når jeg simulerer. Jeg sværger, han scorer hver eneste gang, jeg simulerer. Fantastisk. 1-0 til os. Halløj, bitter folk til her. 1-0 til os. Havertz med scoringen. Ikke så meget kommet efter det. Newcastle havde lige en enkelt chance, hvor de faktisk var virkelig, virkelig tæt på at score. Men udover det, så er vi sådan rimelig meget i kontrol. Og well, 73 minutter er spillet her. Stadigvæk 1-0 til os. Og jeg tænker bare lige hurtigt, at jeg vil forlade de tre udskiftninger, som vi har til rådighed. Og jeg tror egentlig, ja, hvad bliver det så? Hvad gør vi? Jeg tror, vi tager en Tammy ind op i stedet for Timo Werner. Hvis vi nu kører en Hudson-Odoi på offensiv midtbanen, det kan vi godt. Og så lige en lille defensiv indskiftning. Vi kører Zakaria ind i stedet for Mount. Ja, ja, chance her. Kai Havertz igen. Det er manden. Det er simpelthen bare manden.
Simulation God 2-0 til os. Hvor er det lækkert. Så er der også lukket og slukket. Forhåbentlig kan vi lige holde det i clean sheet også. Det kunne være fantastisk. Og det gør vi altså også. Mine damer og herrer, der fløjtes af 2-0. Harvard med begge kasserne. Igen, jeg vil nærmest gerne... Det ville ønske mig, at der var sådan en statistik, man kunne se, hvor mange mål han har scoret for os i de kampe, jeg simulerede. Fordi det er faktisk sådan... Det er faktisk ret voldsomt, synes jeg. Jeg føler sådan bogstaveligt talt det hver gang, men... Oh well, 2-0 til os, og boys. Vi snakkede om det i sidste episode. Det der med fyringen, en eventuel fyring, fordi vi åbenbart ikke kan finde ud af at holde ren bur. Prøv lige at tjekke der. 4-7 kampe, boys. Vi er over halvvejs. It's coming home. Det siger jeg til jer, it's coming home. Vi er officielt nu også gået ind i transfervinduet, fordi det er blevet den 1. januar. Det vil sige allerede den første transfer her med klaret. Malangsar, udlejet 2 år til Inter. Jeg skal være det at sige, jeg ved ikke, hvordan det er sket, fordi jeg har ikke fået sådan en mail, du ved, med et tilbud. Så der må være et eller andet, jeg kom til at sætte en gang for halvt år siden, da jeg sidst optog en episode. Så oh well, det er sådan set også ligegyldigt. Som sagt, transfervinduet er åbent, og det kan være, jeg lige skal kigge på, om der er et eller andet, der lige skal hentes ind, forstærkes lidt, you know what I mean. Men før vi kommer alt for godt i gang med det, så har vi vores første kamp i FA Cup'en mod Bristol City, 3. runde. Som sagt, jeg har tænkt mig at spille den her kamp, så lad os bare komme direkte i gang. Holdopstillingen, den kan I se her, og ja, jeg har bogstaveligt talt bare gået på min reserveholdopstilling med Mendy på kassen. Reece James, AC, Sumar, Emerson nede i forsvaret med Zakaria på den defensive midtbanen, Kovacic og Jorginho foran ham, Mount på offensiv midtbanen, og så har vi altså et helt nyt angriber du, som er Tammy Abraham og Pulisic her foran, så det glæder jeg mig rigtig meget til, og wow. Prøv lige at tjekke Bristol City's målmandstrøje, det skulle da 92 målmandstrøjen. Ayo, kan man købe det et eller andet sted, det skal jeg ender, hey, what the hell? Nå, anyways, det kan vi finde ud af bagefter. I hvert fald for nu, så skal vi bare ind og spille. Og jeg tænker, at jeg lige hurtigt går ind og laver en lille... Hvor gør man det her? Det gør man der. Jeg laver lige hurtigt den der. Sådan der. God chance til Bristol City. Første chance i kampen, 10 minutter spillet, men godt taget, men de... Indlægget der, den skal... Wait, what? Hvorfor gik man de ikke ud af tårnen? Hvad laver? ja, okay. Sådan kan man også komme bagud. Politiet her. Mangler lidt sådan, jeg vil gerne sådan i en skudposition. Føler ikke rigtig, jeg kan komme i det. Her måske, Tam Abraham, ind til højre benet. Hvorfor ikke? Okay, jeg står lige og klager over, at jeg ikke kan komme i en skudposition, men så kommer den altså alligevel der. Tam Abraham, min dag var her. Også lækkert at se ham komme på måltavlen. Det kan noget, synes jeg. Det kan noget. Den skal vi altså lige se igen her, fordi jeg holdt godt nok på bolden i lang tid, for jeg ligesom fandt den rigtige mulighed. Kommer der, det eddermame godt lagt videre af Pulisic lige hurtigt. Bam, støttebenet med hælen. Tam Abraham, et lille touch. Og så hamrer han den bare op i krogen. Det er faktisk virkelig, virkelig flot sparket ind. Den skal vi vinde. Come on. Ui, lige en sidste chance. Lige en sidste mulighed. Pulisic her. Finder Mason Mount. Pulisic, det var til Pulisic, men okay, vi har det nu. Tammy Abraham. Højre benet igen. Hvor er det synd. Men det var også godt læst af forsvarsspilleren. Bliver ført til halvleg her. Okay, jeg vil sige... Vi er kommet godt efter det igen, efter den start der. Altså, de havde lige... Altså, det var jo også bare sådan et skud udefra, der giver et hjørnspark. Og så men de, der bogstaveligt talt, lad bolden gå ind. Det var ikke kønt. Nu så jeg faktisk lidt, at det var Hummel, der var sponsorerne for Bristol City. Altså, det giver god mening, hvorfor at målmandstrøjen faktisk ligner 92-trøjen. For det er jo ligesom også dem, der lavede den dengang. Fair play. Anede det slet ikke. Men jeg er kæmpe fan. Vi skal have lavet en udskiftning... Eller, skal vi lige... Ja, ved du hvad? Jeg skulle lige til at sige, at jeg gerne vil have en angriber ind, men alligevel, så synes jeg faktisk, vi kom så godt efter det i sådan hen mod slutningen af anden halvleg. Jeg tror faktisk lige, vi giver den her holdopstilling lidt mere tid. Sindssygt det der, AC. Så kører vi her. Ud på kanten. Reece James. Hvem har vi indover? Vi har en Pulisic, kommer først på den der, og så er det Tammy Abraham. Nej!
Nej, vi brændte bare ikke der. Vi brændte simpelthen bare ikke der. Tammy, du brændte simpelthen ikke derfra. Oh my god, og så er der offside på Pulisic bagefter. Der skal simpelthen være mål der, Tammy. Pulisic, Tammy Abraham her. Oj, kan han redeem sig selv? Tammy Abraham, god afslutning. Første omgang. Og hvad var det? Hvorfor var det et målspark? Ramte jeg bolden? Ramte jeg bolden der, da jeg løb hen og prøvede for turen? Nå, okay. Anyways. Udskiftninger måske nu? Måske nu. Det tænker jeg, vi skal. Timo Werner kommer ind. Og... ja, er det ikke bare måske en Hudson-Odoi? Og så alligevel, I don't know. Jeg tror, vi starter med Timo Werner. Ja, vi har egentlig god plads her, men sådan alligevel, de bakker bare. De lader os få pladsen, og det er ikke helt så god til at håndtere. Så jeg Pulisic der i dybden. Hvem har vi inden foran? Den kommer der til Mason Mount, mine damer og herrer. Vi får den endelig. 85 minutter spillet. 85 minutter skulle der gå, før vi endelig kom foran mod Bristol City. God fucking damn it. Men det er så til gengæld, altså de, jeg siger lige, de lærer at sparke, men det er så også det der, eller de lærer, altså de bakker, så de lærer os bare at løbe frem med bolden. Det der så til gengæld gør, det gør jo, det skaber pladsen, det giver os overtallet. Perfekt aflevering i dybden til Pulisic, så ligger den ind perfekt foran til Mason Mount, der bare skal ramme bolden, og så går den i kassen. Og vi er foran 2-1, og det betyder også, at vi kan få lavet de to sidste udskiftninger med det samme. Jeg tænker, at den er rimelig oplagt, at det bliver en Hudson-Odoi i stedet for Mason Mount, og så tager vi ind. Det må være Kovacic ud i stedet for Nicolas. Så er der kontramulighed til os her. Ja, prøv at høre. Der er ikke så meget at komme efter der. Den skal bare køre stille og roligt hjem. Og det pisser jeg i mit øjeklør lige der. Det var et rigtig dårligt tidspunkt. Nicolas laver den simple. Træder i bolden. Stille og roligt. Kører den rundt. Skal vi lige se, om vi kan få en afslutning på her til sidst. Timo Werner. Ja, okay. Ved du hvad? Vi tager det. 2-1 til os. Bliver fløjtet af, det er, og vi er videre i FA-Cuppen. Det holdt lidt hårdere, end jeg havde regnet med Bristol. Jeg ved godt, jeg satte den op på legendarisk. Men stadigvæk. Men hey, igen, vi får en sejr. Jeg er sådan set ligeglad, hvordan det sker. En sejr, en sejr. Vi tager det gerne med. Og så er det blevet tid til den helt store kamp, mine damer og herrer. Kampen mod Manchester United. Carabao Cup semifinalen er det her. Det bliver super spændende. Det er egentlig ikke fordi, at jeg har det største behov for at vinde Carabao Cup, men når man er så langt to kampe tilbage, så kan man lige så godt gå efter det. Så lad os bare hoppe ind og få sat en holdopstilling. Og den ser altså således ud. Faktisk præcis som den plejer at være, med Azpilicueta, Silva, Rüdiger, Chilwell i forsvaret, Kanté, Jorginho, Kovacic og Ziyech på midtbanen, og Timo Werner og Kai Havertz op foran. Den eneste forskel er faktisk bare, at vi har sat Mendy på kassen. Så mere er der faktisk ikke at sige, end lad os bare komme i gang med kampen. Indlægget, det er farligt det der. Det kan godt blive rigtig farligt, fordi Rüdiger møder slet ikke bolden. Heldigvis får Bruno Fernandes ikke ordentligt træf på den. Oj, Ben Chilwell, han er løbet derud. Nej, hvor er der meget plads. Han får den med ned her. Vi ser ham helt bagerst. Kai Havertz, mine damer og herrer. Nej, hvor er det der bare så smukt at se. Jeg fik ikke lov til at lave en jubelscene. Okay, vi fik lov til at se målet. Nå, men den der ud til Chilwell, helt fri. Kai Havertz ligger perfekt hovedet på 1-0 til os. Jansbak til United her. Lægger den kort til Serge Gnabry. Bruno Fernandes får den igen. Han har god plads. Han skal ikke have lov til at slå indlægget. De spiller i stedet for rundt. Kanten er feltet. Van de Beek. Sådan der, Kante. Hvor er det fucking smukt at se på. Kan vi lige nå et sidste kontra, inden der bliver fløjtet til halvleg? Det kan vi desværre ikke. Halvleg bliver fløjtet til her, I guess. Det gør der også der. 1-0 til os på halvlegen. Virkelig, virkelig fint resultat. Jeg synes, vi spiller godt. Det er egentlig ikke, fordi United presser sådan mega meget på, men det er ikke, fordi vi skaber noget selv. Så det er egentlig bare sådan, vi har fået det mål. Og hvis kampen bare kan fortsætte med at køre sådan her, ja, så er det jo ikke noget problem. Nej. Hvordan kommer de igennem der? Det er ikke så godt det her. Chance til United. Ind foran. Godt kommer ned, men de. Og så tænker jeg faktisk, det lige er på tide. Vi laver et par udskiftninger. Eller tre måske. Lad os se, hvad vi har. Jeg tænker i hvert fald, Tomori han er en spiller, der simpelthen aldrig får spillet til den her karrieremode. Så jeg tog ham meget specifikt med på bænken her i håb, at han kunne få lidt spilletid. Altså lad os tage chancen. Lad os smide ham ind. Se, hvad han har. Se, hvad han har at byde på. Så har vi en Mason Mount. Offensiv midt i stedet for Ziyech. Hvorfor ikke? Så har vi en chance her, Timo Werner. Ui!
Vi får den sgu med. Ja, vi tager det med. Timo Werner, mine damer og herrer. En mod en mod keeperen. Der skal være kasse. Og der er der også sikkerheden selv, som vi kender ham endnu en gang. Timo Werner 2-0. Lukker og slukker for kampen her. Det betyder faktisk også, at så vil jeg altså lige have lavet den tredje udskiftning, vi har med det samme. Fordi det er det første gang, at bolden er ude at spille, siden jeg lavede udskiftninger. Så spillerne kommer ind nu anyways. Så det kan vi lige så godt. Smuk afslutning. Timo Werner er ret så heldigt, vi kommer igennem, kan man så sige. Men ja, alligevel. Har vi ikke engang... Nej, jeg troede faktisk, vi havde Nicolas med. Nå, pis. Så er det Holtsund og Døje i stedet for. Han kan komme ind og spille. Hvad hvis vi gør sådan her? Det gør vi. Ja, tak. Godt kæmpet af Kanté. Lille 1-2 her. Ui, Kai Havertz kommer igennem, fordi Maguire satte sig. Skal jeg lige have den ind til venstre benet en gang. Kommer der sikke en afslutning. Alligevel han får sendt afsted, men sikke en redning også af United's keeper. Ui, de har meget plads her. Hvorfor har de så meget plads i United lige pludselig? Den er ikke god, den her. Tomori. Første aktion i kampen for ham af. Ja, det ser ikke kønt ud i hvert fald. Det så ikke rigtig kønt ud. Og det gjorde det der mål heller ikke, fordi Mandy... Hvorfor er det, at i vores serie, at Timo Werner er sikkerheden selv, samtidig med, at Kepa han åbenbart er vanvittig, og Mandy han er pivhammer, der ringe. Altså hvad... Ja, okay, det var så ikke så pænt, det der. Ui, Timo Werner. Ui, det er lige ved, vi får den med. Vi har den i stedet for her. Holder sådan noget døje. Stille og roligt holder på den her. Kai Havertz får den. Godt lavet, men igen, prøv at se. Stille og roligt her. Vi skal bare køre den her hjem. Ingen grund til at tage nogle dumme chancer. Jorginho får den her. Kanté. Werner. Holder sådan noget døje igen. Godt spillet det her. Nej, hvor er det smukt. Og hvem har vi inden foran? Holtsund-Odoi, mine damer og herrer. Han kommer også på måltavlen. Han ville også lege med, og det bliver 3-1 til os. Og det ender med faktisk at blive et mega smukt mål. Og Holtsund-Odoi sætter sig op foran alle United-fansene og jubler. Hold kæft, en mad lad. Jeg er kæmpe fan. Iskoldt. Ice in his veins. Prøv lige at se, hvor er det smukt det der. Holtsund-Odoi. Jamen, det er bare så smukt. Og lige så snart United har givet bolden op, så bliver der altså fløjtet af. Hvilket betyder, at vi er videre til finalen i Carabao-Cuppen. Hvor er det bare fantastisk. Så jeg var jo lidt inde på det her med, om vi skulle prøve at signe en spiller. Og det er nok en midtbanespiller, jeg er mest på udkig efter. Så jeg kan se, at jeg allerede har tidligere i karrieremorten været ude og kigge på både Casemiro og Ndidi. Dog har jeg selv lige været ude og kigge på ham her. Marco Verratti. PSG. Altså... Fantastisk midtbanespiller kunne få ind, fordi igen, jeg nævnte før, midtbanespiller, det er der, vi er meget, vi har i hvert fald ikke så stor bredde, så det kunne være ret nok at lige få en ekstra spiller ind, eller to måske, så jeg tænker i hvert fald, vi giver det et forsøg, Marco Verratti, vi prøver at gå ind og give et købstilbud, der står faktisk her, han har allerede en frikøbsklausul på 149 mil, det er måske alligevel lige voldsomt nok, jeg tror lige, vi venter med at gå helt der og se, om vi ikke kan få ham lidt billigere, men vi skal nok af med en stor sum penge i hvert fald. Så lad os se. Lad os prøve at tilbyde et transferbeløb. Lad os se. 73 mil er hans værdi. Så lad os prøve måske med en... Jeg tænker en 90 mil er der, jeg lægger på. Lad os se, hvad de siger til det. Bud er stadig lidt under. Men vi vil lade det ret gå for 95,6 mil. Ejo. Er det så enkelt? I'll take it. 95 mil, vi gør officielt Verratti til en af verdens dyreste spillere. Det var ikke lige det, jeg havde regnet med, men prøv at jeg har simpelthen brug for en klassespiller, og jeg ved, han er god. Og hvis det er sådan, at PSG siger, giver os de her penge, så får I Verratti, så er jeg fandme fresh, fordi jeg var inde og kigge på min økonomi fra, som I kan se, 141 mil i transferbudget, og et lønbudget på 2,67 mil. Det er ret så voldsomt, så det var derfor, jeg tænkte sådan lidt, prøv at høre, altså, koste hvad det vil, vi skal have fat i ham. Så lad os gå ind og få lavet en kontrakt med ham. Hans rolle i klubben, der er ikke så meget at komme efter her. Han skal være, det er lige for jeg lyst til at sige nøglespiller, så vigtig spiller. Det ligger sådan lidt mellem de to, men jeg vælger at give ham en nøglespiller, for jeg tror alligevel, at han kommer til at spille i hvert fald mindst hver anden kamp for os. Altså han kommer til at spille rimelig ofte, så det tænker jeg også, at han er rimelig tilfreds med. Fantastisk, det er jo det, vi håbede på. Jamen, perfekt. Så er der ikke så meget at komme efter der. Så skal vi have en længde af kontrakten. Jeg tænker selv, det er jo sådan set lidt ligegyldigt, fordi jeg spiller jo kun én sæson. Men lad os se, hvad han siger til 4 år. Måske er det lidt meget. Det kan være, de har nogle andre planer. Nej, fint, okay.
De er simpelthen bare yes, men dem her, ingen frikøbsklausul, det gider jeg ikke. Det er sådan set lidt videre, lidt ligegyldigt, prøver jeg at sige. 110.000 om ugen, vil, what, så let? 110.000 om ugen? Altså, hans løn ligger nu på 140.000, så han vil gå ned i løn. Altså, jeg ved godt, han får en transferbonus, men alligevel, når han spiller 25 kampe, så får han også 3 mil. Okay, spørgsmålet er, om han overhovedet når at spille 25 kampe for os, fordi well, vi spiller som sagt kun resten af sæsonen, men ved du hvad, fuck it, jeg går sgu med til det. Altså, det er simpelthen ikke noget, der skal komme ind på det. Og så lidt 110, det kan jeg slet ikke, jeg er målløs. Det havde jeg overhovedet ikke regnet med. Jeg tænkte, vi skulle op og give 200k, mens man er i brøger. Mine damer og herrer, velkommen til Marco Verratti, den nye spiller i klubben. Lad os lige gå ind og kigge her på truppen. Hvor har vi ham, mine damer og herrer? Der har vi ham jo. Let's go. 86 rated. Og 80 stjerner, hvad har vi ellers? 28 år. Han passer bare så godt ind på den midtbane og den stil, som jeg vil spille. Så det er simpelthen en transfer, jeg er så tilfreds med. Og med den gode nyhed, så skal vi altså også videre til, hvad der bliver den sidste kamp i den her episode, som er mod Burnley. Holdopstillingen, den har vi her. Vi kører Kepa på kassen, Chilwell, Rüdiger Silva, og så Reece James nede i forsvaret sammen med Kante, Kovacic, Jorginho, Sieg på midtbanen og Werner Havertz op foran. Og Verratti er simpelthen ikke med. Meget, meget bevidst har jeg selvfølgelig ikke valgt at tage med, fordi han er lige skiftet. Vi skal lige have ham i gang og så videre først. Det tager lige lidt tid. Så ja, det er holdopstillingen. Lad os bare få den simuleret. Ui, så er der kasse til os. Ja tak, Timo Werner. Med endnu en kasse. Det så faktisk rigtig godt ud, det der indlægget. Ligner det Kai Havertz, der lige lægger den ned til rette for Timo Werner. Sparker den ind til 1-0. Ui, allerede 2-0. Ui, det er tæt på. Den kommer der. Ja tak. Hakim Ziyech samler bolden op. 2-0 til os. Hvor det lækkert. Og så bliver der fløjt til halvleg her. 2-0 til os. Ziyech og Werner med kasserne. Og det ligner faktisk, vi er i fuld kontrol her, altså kæmpe dominans, vi ligger overfor Burnley her. Så ja, lad os egentlig bare få lavet nogle udskiftninger, mens vi kan. Jeg tænker, at vi smækker en Mason Mount i stedet for Ziyech i hvert fald. Og hvem er mest træt af Kovacic og Jorginho? Det er lidt svært at se. Det ligner det af Jorginho, så vi smider Zakaria ind i stedet for. Og Tammy Abraham får lov til at spille i stedet for Werner. Vi bruger alle tre udskiftninger i pausen. Why the not? Why the fuck not? Ui, det bliver 3-0 der. Tammy Abraham! Ja tak! Altid en fornøjelse at se ham score os. Boys, det er sidste minut, vi kører på. Please hold det der clean sheet der. Ja tak, den kommer hjem der. Vi tager den, mine damer og herrer. 3-0 mod Burnley, og det var godt nok. Hvis der var nogen simuleret kamp, der nogensinde har været komfortabel, så var det i hvert fald den der. Det var simpelthen bare styr på det fra start til slut. Så det var virkelig lækkert. Og ikke nok med det, så betyder det altså også, at vi er oppe på 5 ud af 7 kampe nu. Med clean sheet. Let's go. Og det sjove det hele det er, som så ikke er særlig sjovt. Det er lige før jeg faktisk tror, at der var den der kamp i sidste episode med Newcastle, hvor de scorer lige til sidst, Saint-Maximin, selvom vi får foran 4-0 på det tidspunkt. Hvis han ikke scorer der, så har vi vel egentlig klaret den nu. Fordi det var den, der ligesom reset den, så vi startede forfra der. Så havde vi jo faktisk haft alle rent bur, så det er faktisk lidt irriterende. Men anyways, ser rimelig godt ud indtil videre. I forhold til, hvor vi sluttede sidste episode, hvor vi godt nok lå nummer 1, men alligevel der var det der med usikkerhed omkring fremtiden osv. Til at vi står nu meget bedre. Vi er i en final, vi har signet en ny spiller, vi er ved at klare den der ret sindssyge challenge, de har til os med 7 clean sheets i streg. Altså, det er simpelthen bare, det kunne ikke være bedre. Og ikke mindst, når jeg også lige ser hernede. Prøv lige at tjekke det der, boys. Manchester United har altså smidt point, hvilket betyder, at vi ligger 4 point foran dem nu. Hvor er det bare en fryd for øjet. Jeg vil lige hurtigt sige, jeg ved godt, at jeg spillede mod United i min sidste kamp der på verdensklasse. Det kan være, at jeg sidder og leger med at få den op på legendarisk fremover. Jeg gjorde det jo med legendarisk mod Bristol City, men der var det så også, det var mod Bristol City, og jeg spillede med fuld reservehold, så det var sådan lidt, man kan ikke tage så meget med fra det, kan man sige. Så jeg vil prøve at se, om jeg vil lege lidt med det fremover. Vi kan også lige hurtigt se her, Timo Werner stadigvæk topscorer, Kai Havertz nede på de 11, ligger også rimelig godt til, så altså, det hele lige nu, det kører faktisk bare perfekt. Men med det, så var det altså også det for den her episode her af Kongerne af Premier League. Jeg håber som altid, at I har nyt at se med. Hvis I har, så må I endelig gerne gå ned og smide et like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.